respekt for sig selv, hvor de har sex før ægteskab. Haram! Og hvor drengene, Al-Quran, kysser hinanden i videoer, Al-Quran. Homoseksuel! Fra USA. Haram! USA er kernen til al ondskab, Al-Quran. Som der står i Koranen. Ingen homoseksuel. Oversat direkte. Og folk Ved I, hvad tolker på en Allah måde. gør til homoseksuelle, Al-Quran? De bliver brændt i helvede. Brændt! Det tog 70 år at tænde en helvedes ild, Al-Quran. Det regner på chokolade. 70 år til at tænde helvedes ild. Forestil jer, hvor varmt det må være, Al-Quran. Det er ikke ligesom i sauna i Frederiksberg svømmehal. Det varmer, Al-Quran. Det er ikke, når du kommer til at tænde den for meget vandet, Al-Quran. Det varmer. Meget varmere. Meget varmere. Rigtig meget varmere. Faktisk rigtig varmt. Det der også står i Det bliver værre Koranen. sejt. Det der også står i Koranen. Kvinder skal gå med burka. Det skal være ninjaer. Hvis der kom krig, hvem tør invadere et land fyldt med ninjaer? Iraner! Fortæl mig! Iraner! Hvem tør? Hvem? Al-Quran. Al-Quran. Allahu Akbar! Allahu Akbar, Al-Quran. Allah, sig sammen med mig, Al-Quran. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. Al-Quran. كسخت الكفار! Samkom Kams. Ola Ali har lidt, han vil sige til jer. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alaikum assalam. Vi har nogle meget vigtigt at fortælle. Blondiner er dumme, og toiletter er rene. Og havsnumse er på håret. Tak for i dag. كسخت الكفار.